bare overkrop. Ja, og de der shorts, de var bare mega flotte. Hvad så? Han er sådan en idiot. Oh my god, den er en idiot! Oh my. Prøv at se ham her, han er mega lækker. I 5. klasse, tror jeg. Jeg tror, jeg var sådan 11 eller sådan noget. Jeg var nok 11. Det er ikke sådan helt præcist, men jeg har vel været omkring 13 år gammel, tror jeg. Jeg tror, jeg var 12. Cirka. Det ved jeg ikke. 10. 10. 12. Nej, 13. 13. Okay. Nej. Nej. Altså, var det noget, som du tænkte? Det Jeg tænkte på Nordsø. Nej. Ja, altså, Det ved jeg ikke. Jeg tænkte ikke så meget over det, selvfølgelig. Altså, jeg tror ikke, jeg lagde så meget mærke til det, så jeg sådan oplevede det som sådan en stor ting. ja, men jeg tror også, det er lidt skræmmende. Ja, jeg tror, det er en stor ting for alle. Det kan godt være nogen, der bliver bange for det, jeg ved. Måske. Det ved jeg. Ja, det tror jeg. Lidt. Ja, der er nok mange, der sådan gerne vil blive glade over det. Ja. Ja. Ja, altså, så er det sådan mere seriøst, som begynder at... Ja, jeg vil godt tænke mig lidt over det. Nej, altså, men det har jeg jo allerede uddybet. Om jeg gjorde? Nej. Nej, det tror jeg egentlig ikke. Sådan, hvor langt du kom. Nej, ikke rigtigt. Ja. Ja. Kom det udvikling. Vi snakkede lidt om kønsbehåring og sådan nogle ting, ikke? Ja, det taler vi tit om, synes jeg. Det er meget nemt. Jeg havde nogle få venner, jeg kunne tale meget ærligt omkring. Om det udvikling og sådan Ja, noget. det kunne vi godt. Eller mere. Ja, det gør man da. Ja. Eller mere for den køn. Ja, det er jo en helt naturlig. Genlig for det. Ærligt. Ja. Ja, okay, det gør jeg. Køn. Ja, det gør jeg. Selvfølgelig. Nej, ikke rigtigt. Ikke mere, jo, måske både akavet, men også spændende. Ja, det var det, for det var mere sådan noget kæreste noget, og... Lidt mere akavet sådan. Ja. Okay. Det ved jeg Det faktisk er mere ikke. sådan, ja, altså det begynder at blive sådan, at man sådan, tænker lidt over, hvad man gør, end før, tror jeg. Ud for en anden Ja. køn. Ikke lige med det samme først. Ja. Ja. Ja, det gør jeg nok. Ja, helt sikkert. Det har måske været i 6. klasse eller sådan noget. Jamen, så er vi i 7. klasse, så var jeg 13. Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke nu. Så ikke har sådan noget. Nej, okay. Jeg har ikke haft en kæreste, eller sådan en rigtig en. Så. Jeg har været 15. Sådan. Ja, da jeg har været 13-14 år gammel. Sådan. Ikke? 9. I slut 9. klasse eller sådan noget. 16. Men var jeg i 20'erne, tror jeg, faktisk. Det er ligesom meget sløret. Hvorfor reagerer han til det? Gør det overhovedet godt? Nej. Nej, I skal jo ikke. I skal tage en af de store, og så bare hive. Jeg skal gøre det her først. Ej, det virker bare virkelig ubehageligt for mig, og så gør det. Jeg kan tydeligt huske, første gang jeg fik min menstruation, der var det kun min far, der var hjemme. Og derfor så var det også ham, der hjalp mig til at finde ud af, hvad jeg skulle gøre. Altså, det lød forkert. Jeg kan tage den om. Okay. Skrid jeg det?